Hej Claus. Hej så. Jeg har lige et par spørgsmål til kriminaliteten i Danmark til dig. Hvordan går det med kriminaliteten i Danmark? Jamen, det går faktisk rigtig godt. Og især når vi kigger på ungdomskriminaliteten, der kan man jo være evig eneste, at for hver 10 år, der er gået, kan man se, om den er faldet sted, eller om den er uændret. Og man har lavet den sidste måling her i 2012 faktisk, og sammenligner med den i 2002. Og der kan man se, at ungdomskriminaliteten er faldet. Aldrig nogensinde har de unge mennesker været så lovlydige, som de er nu. Man taler om, at det er et markant fald faktisk. Og når vi snakker unge mennesker, så er det jo så fra det 4 år, det er det tæller, og så op til det 18. år. Og det er jo klart, at kriminalitet sker jo mest mellem de her 13, 14, 15, 16, 17, 18-årige. Og selvfølgelig 4-5-årige. Men de er talt med. Men også blandt de her i alderen 15-16 år er den faldet. Så over hele linjen er den faktisk faldet. Så det er rigtig godt tegn. Det kan man se, at den er faldet med 10,4% fra 2009 til 2012. Ja, man måler sikkert hvert år, men man kan sammenligne hver 10. år. Og der er en, der faktisk har sat sig for, at han vil måle. Og han kan faktisk gå 30 år tilbage og se, at der var mere kriminalitet for 30 år siden, end der er i dag. Og det er jo ikke det indtryk, vi får, for vi synes jo, at ja, med unge mennesker, og man kan ikke gå trygt på gaden, og der sker jo så meget. Men det gør der faktisk ikke. Ja, præcis. Altså, der står også her, at danskerne overvurderer, jeg kan lige læse det her for danskerne overvurderer især omfanget af hjemmerøverier og vold i nattelivet. Men kun et fåtal af os bliver udsat for de forbrydelser. For eksempel tror 73% af danskerne, at flere og flere bliver udsat for hjemmerøverier. Selvom antallet de seneste år har ligget stabilt på ca. 25 røverier om året. Og 42% af danskerne overvurderer, hvor mange unge, der har været op og slås i nattelivet, mens 26% overvurderer, hvor mange unge, der bærer kniv i nattelivet. Så hvad det fortæller os er, at mange overvurderer også det her med kriminaliteten, men det er faktisk slet ikke så slemt. Nej. I Danmark. Og det, der ligger i det her, er, at det er noget, man kalder flertalsmisforståelser, social overdrivelse også, at man misforstår, man tror, at flere gør noget forkert. Og det misforstår man, fordi de fleste gør det faktisk rigtigt. Altså eksempelvis med, man tror, at der er rigtig mange, der har kniv med ude i nattelivet, men det er ganske få, der har kniv med ude i nattelivet. Og det er jo fordi, vi bliver fyldt af medierne, der fortæller os, så har der været knivstikkeri her, og så har der været, og det bliver der skrevet selvfølgelig meget om, og det skal der også. Men i vores bevidsthed, der får vi det sådan, at så er det jo fuldstændig utrygt at færdes. Men du er fuldstændig ret i, at det med vold, det er slet ikke så udbredt, som man går og tror. Det, at ældre mennesker ikke kan færdes på gaden, uden at de bliver slået ned, passer heller ikke. De kan sagtens gå. Selvfølgelig sker det, men det hører til sjældenhederne heldigvis. Og når vi så tænker på, at vi faktisk er en hovedstad i en storby, så vil der jo ske noget, men det er slet ikke det målstok. Så det er det, at vi misforstår og tror, at flertallet de gør det forkert. De stjæler, de går med kniv, de gør en masse forkerte ting, men flertallet de gør faktisk det rigtige. Præcis. Jeg har med erfaring, altså jeg har nogle venner, som har været kriminelle før, ikke også? Men så de er blevet hjulpet igennem. Og så tænker jeg, at det var gennem klubber, fritidshus og aktiviteter og sådan noget. Altså, kan staten ikke bruge flere penge måske på, for eksempel ved at forebygge kriminaliteten hos nogen, blandt andet med klubber, fritidshus og de der aktiviteter og sådan noget? Altså investere lidt flere penge i det, eller? Jo, og jeg tror faktisk også, at man gør det, fordi man er godt klar over, at det at forebygge i stedet for at helbrede, det kan bedre betale sig. Fordi man har jo også lavet udregning på, altså hvis man starter sin kriminelle løbebane, som det hedder, som 15-årig, hvor man kan straffes, og så går ind i noget bandemiljø osv., så koster det jo rigtig mange penge. Både med politi, med retssystemet, fængslerne og alle de her ting. Så det er jo noget, man har fokus på, at man bruger penge på. Man ved godt, at man skal have de unge væk fra gaden og ind i nogle klubber og gå til noget fritidsaktivitet og have nogle andre ting at tage sig af, i stedet for at hænge ud og så få gode idéer om at lave røverier og ellers anden kriminalitet. Så der er sat penge af, men der kan nok godt bruges flere penge på det. Det er jeg overbevist om. Ja. Kan man udrydde kriminaliteten? Hvad kræver det, hvis man... Altså, kan det udryddes, eller kan det bare forebygges? Eller kan vi forebygge det? Hvad er det, vi kan gøre? Ja, vi skal forebygge. Vi kan jo ikke udrydde det, for der vil jo altid være nogen, der er fristet af at skulle